Bornholm, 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 du min dejlige ferieø. Mathis, hvad er det, vi går og laver i skolen lige nu her på tiden? Vi har Bornholm, fordi vi skal derhen den 11. september. Okay. Hvad er det, vi laver om Bornholm? Vi er i sådan nogle grupper, og så skal vi have om en seværdighed på Bornholm. Okay. Hvad for en seværdighed har du om? Jeg har om Svanike. Har I fået lavet meget? Ja, vi er lige begyndt. Okay. Nå, men tak. Det var så lidt. Meget. Okay, Freja? Ja. Vi skal til Bornholm den 11. september. Ja. Glæder du dig? Ja, det gør jeg. Vi har jo hver fået nogle seværdigheder, og hvad er jeres? Hammershus og Hammerknud. Okay, er det spændende? Ja. Har I fået skrevet meget ned? Ikke endnu, men det gør vi forhåbentlig. Hvad har du fået lært noget? Ja. Og hvad synes du om lærerne har givet ind den her opgave? Jeg synes, det er okay. Nå, tak for det. Frederik, vi skal til Bornholm den 11. september, og vi har fået et skoleprojekt for, og hvad er det, du har om? Jeg har om Hasle, den by, vi skal bo i. Og har du fået mere at vide om den? Ja, vi har googlet lidt på Wikipedia, så har vi læst nogle om turen går til Bornholm. Ja. Og glæder du dig? Ja, det gør jeg. Og hvem er det, du arbejder sammen med? Jeg arbejder sammen med 2 på 6. og så 1 på min egen klasse. Ja. Og synes du selv er spændende? Ja. Ja, synes jeg. Det lyder meget godt. Fornuftigt. Mange. Ja.